Man starter med at gå ind på krak.dk, og så går man ind under person, og så går man ind under flere søgemuligheder. Da man kun skal søge under mobil, så er det derfor, at man skal ind under flere søgemuligheder. Jeg starter lige med at skrive mit fornavn, nu skriver jeg bare lige Peter. Og så går jeg ned her og skriver kun mobil. Så går jeg til søg. Som I kan se, så kommer der 10.000 i hovedstaden, Midtjylland 7.162 osv. Men problemet er, at den kun viser op til 1000 resultater. Og det er derfor, at jeg skal dele dem op hver region. I stedet for at jeg bare starter nu med at søge, så starter jeg med at gå ind i hovedstaden og deler den op indtil at der er under 1000. Så nu starter jeg med hovedstaden, og så kan jeg se, så kommer der København og byerne hernede under, så går jeg så ned i København først, som er den øverste. Og da København stadigvæk er over 3000, så skal jeg dele det op igen i København by. Men så er der så under 1000 nu, og så kan jeg så starte med at hente min nummer. Måden man gør det på, det er ved at trykke Ctrl A, Ctrl nederst på tastaturet, holde den nede, og så trykker A. Så bliver alt markeret. Så trykker jeg Ctrl C for at kopiere det. Så går jeg ned i bunden og trykker på næste. Fordi når jeg så går hernede i mit tekstdokument og trykker Ctrl V, så når jeg kommer tilbage, så vil den allerede være opdateret til side 26 til 50. Så jeg kan trykke Ctrl A, Ctrl C, ned i bunden, trykke næste, herned, Ctrl V, og så tilbage her igen, Ctrl A, Ctrl A, C, og ned og trykke næste. Så kører jeg ind til 683 lige ved den her, altså jeg kører København Ø færdig. Så går jeg tilbage til København. Når jeg er færdig med København Ø, så tager jeg København S, kører den igennem N, K, V, NV og Valby. Og jeg trykker så også flere for at tage, som I kan se her, Brønshøj, Frederiksberg, Gentofte osv. Jeg tager alle med. Så er hele København færdig, så skal jeg tilbage til Region Hovedstaden. Og det er stadigvæk i samme tekstdokument, fordi per tekstdokument skal man per fornavn. Det vil sige, at hele Peter skal kopieres ned i et tekstdokument, så alle regioner skal igennem. Nu er altså først København, så tager man Hillerød, og hele vejen ned trykker flere og tager også de byer, der kommer der. Så har jeg kørt alt, hvad der er under Region Hovedstaden, så går jeg tilbage til hele landet, og så deler jeg igen op. Nu har jeg så taget Region Hovedstaden, så deler jeg Midtjylland op, og på samme måde, hvis der er over 1000 byen op. Eksempelvis Aarhus, jamen så skal jeg ind Aarhus S og N og så videre, ikke? Og husk at trykke flere. Men det er egentlig bare Ctrl A, Ctrl C og Ctrl V for at indsætte. Og et godt fif er at trykke næste. Et andet godt fif er, at man downloader det, der hedder Mozilla Firefox, som I kan se her. Så man kan google og downloade, fordi det er nemlig en hurtigere browser, så det går hurtigere. Ellers så når jeg er færdig, så trykker jeg egentlig bare gem som. Og jeg gemmer egentlig som Peter. Og så trykker jeg gem, og så er den blevet gemt. Så kan jeg så sende den og få den renset.